programmet præsenteres af Odset. Rasmus Bertelsen, det slutter 0-0 i lokalopgøret med HBO i dag. Hvordan ser du kampen derinde? Jeg synes, det var den bedste fodboldkamp. Der var rigtig meget på spil for begge hold, og det blev lidt låst i perioden, og også med lidt manglende kvalitet i boldspillet. Så det var vel en lidt uskøn kamp, men et vigtigt point for os. Ja, det er så min næste spørgsmål. Kan vi være tilfredse med det her ene point i sådan en knoklekamp her? Man er vel aldrig tilfreds med et point på hjemmebane, men jeg synes jo, der hvor vi er lige nu som hold, der skal vi også tage de ting med, som vi kan bruge. Og vi kan sagtens bruge clean sheet, og vi kan sagtens bruge et point, og så skal vi til at score nogle mål. Programmet blev præsenteret af Odset.